Ja, min ø, I skal lave side 150 i grundbogen. Jeg er i 45 minutter, så ja, I går egentlig bare i gang. Peter, hvordan går det med BMW? Nå, BMW? Jeg har aldrig gået bedre, og damerne de så meget på BMW. Jeg kan love dig for, når jeg er ude og brænde gummi af ved den BMW, det er en 80 magnet, dog. Det er en 80 magnet. Det er så svært at være så god. Hey, Susanne. Jeg er med ude og rulle en tur. Ja, jeg er så klar. Ja, fedt, man. Jeg er så klar. Godmorgen, folkens. Ja, hvis I sådan starter med en lille skærlighed, så vil det simpelthen bare være fabulous. Og I ser jo alle sammen super, super godt ud i dag. Specielt dig, Kundalicious. Hold da kæft, den lækker trøje, du har på i dag, Anders. Ej, tak, Anders. Anders, de der skoda, ikke? Jeg elsker dem. Ej, jo, lad være. Det bliver fint, man. Jeg kan slet ikke. De der bukser, de ser da også meget godt ud. Jeg gider dem bare. Hold kæft, Benjamin. Jo. Nå, Benjamin, var jeg forberedt dig? Ja. Er du okay igen? Ja. Okay. Det er okay, ikke? Det er okay. Hey folkens, jeg glemte helt at spørge, der har været fest her i weekenden, så hvem har kysset med hvem? Ja, Laurette? Kan vi kunne få tidligere fri i dag? Ej, det er simpelthen ikke okay, det der, Laurette. Du kan gøre bedre end det her. Du gider jeg simpelthen med, jeg er slet ikke arbejdet koncentreret i dag, mand. Ej, men altså, kraftedeme, altså. Bye, bitches! Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt. Godmorgen, Henriette. Godmorgen, Barnes. Ja, jeg kommer lige lidt for sent. Jeg var lige ude at være skolepatrulje. Godt, Nina. I dag skal vi arbejde videre med robotikken, det har vi jo haft om tidligere, og vi skal se på vores analyse af det her. Ja, yeah, ja. Yeah. Johan, se, du ligger på bilen normalt. Vi er snart færdige med det her sted. Vi takker jer for al den kærlighed. Og I ser skåret fra med fire taler. Kasper, din skyld, mit snit, det falder. Wow. Vi håber ikke, vi gør nogen fortræd. Jo, er klar. De kalder os for kedelige. Her i klassen er det drenge, der er ynkelige. Vikram! Chris er her for at lave mig. Jeg er egentlig bare her for at snæve dig. Ja, yeah, ja! Yeah. Vi ender op som kassedame. Hvad? Ja, der blev jo en eksamen. Og jeg er en OG-stjern, så jeg ved der mere i min hjerne. Vi er snart færdige med det her sted. Vi takker jer for al den ærlighed. Skoer fra helt dumme. Givet vi fik lov at skumme. Wow. Er I klar til vi ligger jer ned? Jo, er I klar? I ser en masse piger. Vi hører aldrig hvad de siger. Er du dum, nogle tårne? Vi har været gennem årene. Vi siger go home biotech. En masse nørder som får ingen det. Underlig. Og vi går på vej væk. Hvem fuck er X? Jeg hører mere til i digital. Du er slå bag. Og globalt, dem kæmper vi verbalt. Flere fritimer og indlæring. Bella Rosa er vores næring. Yeah, yeah. Wow. Hvad fuck skulle I gøre uden mig? Vi er for kæmpe det her sted. Like ham vil vi dog have med. Ushabay. I vil se os gå herfra som konger. Nu hvor det er så meget. Wow. Vi
fucking færdig med det her sted. Vi kram. Johansen, se du ligger på bilen normalt. Steps, okay.